Wow, der er jo alle jer fantastiske forrygende og helt enestående og unikke seere. Velkommen indenfor her i programmet, som hedder Hvem er du? Og som ja, altid så har jeg jo besøg af en gæst, og i dag det er jo en meget kendt gæst, nemlig sangeren og forfatteren også, Mick Peck. Så velkommen til dig. Tak skal du have. Og Mick, ja, det er jo ved at være nogle år siden, vi sidst har set hinanden faktisk. Ja, jeg kan ikke huske hvor mange, men det er jo også lige meget. Ja, vi har set hinanden i hvert fald. op til flere gange faktisk. Ja. Men du er jo, altså, vi kender dig som sanger. Og skuespiller faktisk også, og der, du har jo faktisk mange jern i ilden, kan man roligt sige, ikke også? Jeg har bevæget mig inden for alle kunstarter, tror jeg. Ja, det er jo det, det er det. Men nu er du faktisk blevet forfatter også, ja. Og det her, det er jo så din første børnebog, Anton og Sasabasa. Mm. Og hvorfor en børnebog? Jamen, det er jo fordi, at jeg har haft rigtig meget med børn at gøre, siden jeg fik mine egne. Ja. Jeg fik jo tvillinger, da jeg var ret ung. Twin Pigs. ja. Okay. Emil og Mathias. Og, og så begyndte det at interessere mig. Faktisk dengang min kone, Dorte, hun... Ja, min daværende kone. Daværende kone, ja. For du har været gift... Ja, 7-8 gange, ja. Nej. Men ja. Nej, hun, da hun var højgravid med de her tvillinger, der spillede jeg børnelokker i en tv-serie, der hed Duksedrengen på BAU-afdelingen. Ja, Duksedrengen, ja. Og jeg gik jo i det her forfærdelige kostyme med fedtet hår og tyk mave og var på optagelser, mens hun lå på Rigshospitalet, og jeg håbede bare ikke, at min personsøger begyndte at bip, fordi hvis jeg skulle rende op på fødegangen i børnelokkerkostyme. Ja. Nej, du spurgte, hvorfor jeg begyndte at skrive børnebøger. Ja, ja. Det er jo fordi, at jeg jo har... Altså, det er jo 30 år siden i år, at vi udgav Åh, Abe. Ja. Og det er en kæmpe hit, jo. Ja, det må man sige. Den, altså, pladen solgte jo 500.000, og... Ja. Og så har jeg altså alle de børnesange, jeg har lavet i de 30 år. Jeg har også selv lavet plader med Mick Peck og Habasutterne, og vi nåede at lave 8 Åabe-plader i den serie der. Ja. Men altså, de er jo streamet over 15 millioner gange, de sange, jeg har indspillet. Så, det er jo sindssygt. Og så har jeg jo spillet over 100 børnekoncerter om året. Ja. Så det er derfor, det skulle være en børnebog? Ja, så vi kender børn, og den her figur, Sasabasa, ja. Det var min søn, ja. Som opfandt den, da han var 3 år gammel. Fordi jeg sad jo og læste Pippi Langstrømpe, og hvad hedder Emil fra Lønneberg og sådan noget for ham. Og så som godnathistorie, men så en dag, så sagde han, jeg har altså en ven, der hedder Sasabasa. ja. Og så sagde han, nå. Må jeg høre lidt om ham? Og så fortalte han lidt om ham. Ja. Og så fortalte jeg lidt. Og så digtede vi, så hver aften, så digtede vi godnathistorie om Sasabasa. Okay. Og det var jo i 1999, da han er jo 27 år i dag og spiller med Amelie Dodd. Ja, ja. Og det var jo, altså det er jo sådan set hans ære, at du egentlig begyndte at skrive den her børnebog. Det er det, fordi jeg begyndte at skrive sange jo også om den her figur, som er på nogle af Mick Peck og Habasutternes plader. Ja. Hvad siger han til det i dag? 27 år, og nu sidder du der, og I faktisk gør hans barndom lidt til noget, som mange andre egentlig skal dele jeres oplevelser sammen. Det har været med meget ærefrygt, at jeg begyndte at skrive den sammen med en forfatter, der hedder Christian Wang. Ja. Fordi det begyndte jo at tage sig en anden udvikling og komme ind i nogle andre universer og sådan noget. Okay. Og så jeg sendte jo hele tiden til Anton. Mm. For at han ligesom kunne godkende det, fordi det er jo ham, der har fundet på ham i sin tid. Og han har jo en helt speciel mening om, hvad Sasabasa kan og må. Goddag, mit navn er Sasabasa. Jeg er verdens mindste dreng. Jeg bor i Antons ene sutsko, og pladsen er lidt trængt. Anton er min bedste ven, en kæmpe dreng på 5,5. Han kan danse, han kan cykle, ja, han kan jo faktisk alt. Han har et supermandskostyme.
på det. Hvis du sådan lige kort skal ind på handlingen i den her bog, så folk sådan ligesom kan få en fornemmelse af, hvad er den her børnebog? Hvad handler den om? Jamen, den handler om en dreng på 6,5, der bor alene med sin far. Og det er sommerferie. Han skal starte i 0. efter sommerferien. Men faren, han arbejder på en lokal avis. Og han skal på arbejde i sommerferien, og så bliver Anton nødt til at tage med, fordi der er ikke rigtig nogen bedsteforældre i nærheden, og der er ikke rigtig nogen venner her på Margrethevej, hvor de bor. Så han sidder derinde og keder sig inde på lokalavisen, og der er en meget, meget sur og dame, der ikke kan lide børn, som er redaktionssekretær. Så han låner sin fars telefon, og så sætter han sig ud på parkeringspladsen og kigger lidt YouTube. Han ser sikkert, at jeg er en... Ja, selvfølgelig. Der er jo næsten ikke andet. Det gør børn på 6,5 nemlig meget. Men det keder ham altså. Og pludselig så skal han tisse helt utroligt, okay. Så han løber hen til en busk og stiller sig op og tisser, og så hører han en stemme. Okay. En lille stemme, der siger, hvad laver du, mand? Du pisser mig ud i hovedet. Og Anton, han kigger rundt. Hvem var det, der sagde? Så sagde jeg noget. Og så, det er da mig, jeg står hernede i busken. Ja. Og så kommer der en lille fyr. Ja. Det er ham der. Okay. Ud af busken og er vanvittig sur. Han har sådan en rød kasket, ligesom Kim Larsen havde på. Han kan ikke lige blive taget pis på. Nej, det kan han ikke. Og den her hat er helt våd, og han er mega sur. Men det ender med, at de bliver rigtig gode venner. Ja. Og så starter eventyret, så han får Antons humør kraftigt op, og de laver alle mulige ballader. Der sker mange, mange sjove ting. Ja. Men der er ligesom flere lag i den her historie, fordi Sasabasa, han kan nogle ting. Nu skal jeg selvfølgelig ikke røve for meget, men nej, han blandt andet gør sig selv usynlig. Okay. Og se, når folk har det dårligt. Han, jeg tænker, han er kommet til Anson, fordi at han skal hjælpe den her dreng med at få det bedre. Fedt, det lyder spændende. Og der er noget om død, og der er noget om sorg, og der er, men okay. Men så man kommer hele følelsesregisteret igennem. Den er fræk og sjov og følsom, kan man sige. Har du været på nogle bogmesser i Aarhus eller noget? Jeg var lige på Bogforum, det var jo i København, men nu kommer der jo snart en bogmesse i Aarhus. Ja. Jeg tror, det er ude i Stadionhallen, faktisk, i marts. Okay. Og der går vi lige og overvejer, om vi skal bruge penge på en stand igen. Ja. Vi udgiver den jo selv, og og vi har brugt 2,5 år på at skrive den, så, så altså, jeg vil sige, at bankkontoen er lidt i bund. Jeg tror ikke, det kunne gå i bund hos dig, Mikk. Nej, vi har spillet mange jobs i hvert fald. Okay. Jeg har spillet mange koncerter for at dække det ind. Nå, okay. Men jeg elsker jo det der med, at gøre det hele selv på en eller anden måde. Ja, ja. Det synes jeg er sjovt, og så må det jo koste det koster, og så må man jo håbe, at man får succes med det, man laver. Det er rigtigt. Og jeg kan godt lide det her analog, fordi alting er jo... digitalt. Ja, alting er digitalt, og derfor har jeg også lavet en god gammel vinylplade. En vinylplade. Jeg ved ikke, om man kan se, der er nok meget lys i. Men det er sådan en voksenplade. Ja. Og den lavede jeg sidste år udsendt. Og, men altså, den er svær at pakke op. Ja, så det venter vi med. Det venter vi med. Ja. Men, der er jo heller ikke så mange, der udgiver vinylplader, men alligevel så har du valgt at vil have det på vinyl. Er det noget med lyden, eller er det fordi, det minder lidt om din ungdom, eller hvad? Hvorfor lige vinylplade? Jamen, det er jo fordi, at vi hører alle sammen musik på Spotify nu, og når man så har hørt de
hvis det er en EP eller et eller andet, så hører man de fire numre, og så springer den over i noget andet. Og så, man, så hvis man ikke lige får slukket, så hører man det samme, som de spiller på P4 hele tiden. Ja, og, det er det. Og der er noget over det der med at sætte en plade på, sætte nål ned, og så siger det, og så starter musikken, og så hører man hele pladen igennem. Ja. Eller i hvert fald den ene side. Ja. Og når den er færdig, så vender man den om. Og så. Det er, altså, der er noget virkelig hyggeligt ved at bare sidde i en sofa og høre. Men der er også noget med lyden, ikke? Altså, det er jo en helt anden... Det er jo ikke sådan en digital lyd, jo. Det er sådan mere dybt i lyden, ikke? Nej, altså den plade her har vi jo også indspillet på ægte bånd. Altså to-tomme bånd. Ja. Og vi gik hele bandet ind... McPick Party Band ind og indspillede samtidig. Vi er 8 mand, så vi skulle alle sammen spille rigtigt og godt på det take, der blev. Ja. Og jeg havde købt 2 af de her 2-tomme bånd, fordi jeg tænkte, det var nok til de 6 numre, vi skulle indspille. Men det var det. Nej, for hvis man gerne vil gemme en version, ikke? Ja. Der er ikke mere end en kvarter eller 20 minutter på sådan et bånd der. Hvis man gerne vil gemme en version, så det kan man ikke. Man skal tage valget med det samme. Okay. Og det var jo... Hårde betingelser. Ja, men det var det, der var dogmet. Det er min søn, Emil Falk, som også producerer Benjamin Hav og Alphabeat og Thomas Helmi og så videre. Ja. Han ville lave det på den måde, for det havde han aldrig prøvet. Han er jo en ung mand på 35. Ja, ja, ja. Jeg har jo prøvet det masser af gange i 80'erne, men han insisterede på, at vi skulle finde et studie, hvor de havde en rigtig båndmaskine, og vi indspillede alle sammen på en gang. Og det har jeg givet den noget helt. Altså det er også fordi, musikken er inspireret af sådan noget gammel soul og skarmmusik. Og det var vigtigt for os ligesom at få den der... lyd eller feeling som de her gamle 60'er 70'er plader har, nostalgi, kan man sige, ja, simpelthen. Ja, ja, ja. Men for lige at gå tilbage til bogen igen. Har du hørt nogle reaktioner fra voksne og børn i Aarhus, efter du har udgivet den her bog? Hvordan de har taget imod den? Jeg har fået mange tilbage, men jeg fik faktisk en sms fra en mormor her i Aarhus, som havde købt den. Altså dejligt, eller det var ikke en sms, det var vist på Facebook eller noget, der skrev en messengerbesked, at mit barnebarn elsker Anton, og vi har kun lige læst de første par kapitler, men han er bare helt vild med ham, og i morgen skal vi i Lego House, og han har bedt mig om at tage bogen med, så vi kan holde nogle pauser og læse videre i bogen. Så. Ja, det er jo positivt. Altså sådan noget der, det er jo... Det er klart på skulderen, kan ja, det er det. Og fordi jeg har været meget tydelig. Det er den første bog, jeg skriver. Jeg aner ikke, hvad jeg... Altså, mor... Altså, jeg synes selv, den er god, men... Ja. Men om andre folk, de forstår... Ja. Ja. Det, vi vil med den og universet, ikke? Altså, nu viste jeg den til en, der hedder BS, og hun var meget fascineret af coveret og handlingen i den og sådan noget. Så det tyder godt. Ja. Sasa, prøv lige at komme. Bogen om dig og Anton er kommet. Tillykke til os. Det er også nogle, altså det er jo nogle super gode tegninger. Det er en
fyr, der hedder Michel, fra, ja, som vi har fundet i Brasilien. Mm. Og så skrevet frem og tilbage med. Og han tegner helt fantastisk. Ja, ja. Så det er, der er tegninger på alle sider, og så den er også god som højtlæsningsbog. Men det der med tegningerne, du har vel ikke selv tegnet det, vel? Nej, men jeg lavede en lille one-man-forestilling i 2005, ja, som hed Anton og Sasa Basa. Mm. Og der lavede jeg sådan nogle, designede jeg ligesom figuren og, okay, og lavede sådan nogle små flytte-flyt tegnefilm. Mm. Flyt lidt, og så tag et billede, og så flyt lidt, og tag et billede. Men det er vel også, at man laver tegnefilm, hvis det er rigtigt, ja, ikke? Ja, det gjorde man i gamle dage. Ja, ja, ja. Det er lidt lettere nu om dagen. Der får man lavet sådan en dukke, som som man kan bevæge på alle mulige måder, nå, på computeren, og så okay, kan man animere. Vi har okay, lavet nogle små reklame-tegnefilm for bogen, ikke? Mm-hmm. Men vi overvejer da, hvis det bliver den succes, vi håber på, ja, og få produceret nogle sådan nogle små 3-minutters short stories med Anton og Sasa Basa. Ja, fedt, fedt. Nu er det, som du selv sagde, vi hopper lidt over musikens verden. 30 år siden, du i udgav Å Abe. Ja. Altså, har det været din største succes nogensinde, eller hvad, inden for børnemusik? Ja, det må man sige. Altså, ja, det er jo, ja, den første OAB-plade, den solgte jo lige så meget som Midt om natten med Kim Larsen, som dengang var, ja, Danmarks mest sælgende plade. Ja. Så man kan jo ikke have nogen større succes end det. Nej. Altså, nej. Jeg har også selv spillet med Kim Larsen og været med på, ja, Forklædt som voksenpladen. Ja, tre år har du spillet med ham. Ja. Ja. Og prøv lige at beskrive den tid med Kim Larsen, du havde med ham. Jamen det var jo altså vi havde spillet med Mick Pick Parts Band til sådan noget folkebevægelsen mod EF i KB-hallen og i Vejlby-Riskov-hallen, mm-hmm, der i 84. Og der spillede Kim Larsen også til den her koncert, og der blev lavet en liveplade fra koncerten. Mm-hmm. Og så Kim Larsen, han havde set os spille der, og så havde han sagt til Peter Ingemann, som var hans regnskabsmand og keyboardspiller, ja, vi skal sgu lære de der tre pladser med i cirkus. Fordi der var de begyndt at snakke om at lave sådan en cirkustur med, ja, cirkustelt og Clausen og Petersen og alle mulige. Mm-hmm. Og så ringede Peter Ingemann til mig, mens jeg var ved at lave den første Mick Pick and the All Rights-plade, og spurgte om blæserne fra partybanen ikke ville være med på Chivs Himmelblå, og så sagde jeg, det skulle jeg lige snakke med de andre to om, og så ringede jeg tilbage meget hurtigt efter og sagde, det ville vi gerne. Ja. Og så tog vi til København og skulle øve første gang med Kim Larsen og Bellamy der, mm-hmm, de øvede i Tømmer Claus' studie, som lå i baghaven, der hvor Tømmer Claus han boede. Ja. Og vi kom der med vores blæserinstrumenter fra Aarhus, og de stod allerede og øvede derinde. Og så kigger Kim og Larsen bare på os. Mm. Hvad fanden vil I? vi er de der tre blæser fra Mick Picks blæser fra Aarhus. Vi Peter Ingemann og en. Hvad fanden er det, Peter? jamen, Kim, du sagde jo, at det skulle være. Okay, så kom ind. I blev lige nervøse i det. Ja, det var som om, det ikke var helt aftalt, men... Men så spillede vi med ham på Chivs Himmelblå-turen, ja, og da den var færdig, der gik vi i studiet og indspillede Forklædt som voksen-pladen, og så turnerede vi i 2 år. Jeg tror ikke, jeg var hjemme i 2 år, faktisk. Rigtigt. Vi spillede hele tiden. Ja, det, Sverige, ja. Norge, Danmark, altså han var jo populær overalt. Ja. Altså. Ja. Vi spillede alle de der folkeparker i Sverige og i Norge, kulturhuse og... Jamen, og ja, og rigtig mange koncerter i Danmark. Hvad så? Altså Norge og Sverige, altså, tog de lige så godt imod ham som her i Danmark? Fuldstændig. Altså, ja, han sælger jo næsten lige så mange plader i Norge som i Danmark. Og, okay. Og i Sverige, der er alle de her folkeparker, som er, jamen det er med Tivoli og sådan noget, og kæmpe store scener og sådan noget. Og vi spillede i alle sammen. Ja. Så vi spillede for mange, mange tusind mennesker. Ja.
Og besvær også, ja. Så det har været en god tid for dig? Det var en god tid, og jeg og være til alle koncerterne fik jeg lov at synge Scar Beat også lige. Kom ned og slå en saltmortale. Og, ja. Og det gjorde jo, at den her saltmortale i Cirkus Himmelblå, som jeg lavede og sang Scar Beat, det gjorde, at jeg pludselig fik tv-værtsroller og ja. Filmroller og teaterroller. Og, ja. Så jeg vil sige, jeg har en stor tak til Kim for at have taget mig med, og jeg fik lov at komme ud på frontscenen, at jeg ikke bare skulle stå bagved og spille trompet. Ja, det er det, men din succes, den accelererer jo fuldstændig vanvittigt efter den tid der. Ja, og så da jeg fik den første tv-værtsrolle i Under Uret med Hans Otto Bisgaard og Tjener Fransen i 87, der var jo kun en kanal i Danmark. Så du kan nok forestille, det er noget andet end at sidde her. Ja. Dengang, der var det alle, der så det program der hver fredag. Ja, ja. Jeg kan godt huske det fra min barndom, når man skulle se fjernsyn. Jamen, det var bare tænden. Ja. Der var ikke noget at vælge imellem. Altså, man skulle bare se det, der var. Uanset hvor dårligt det så var. Så og dengang, der kunne folk jo nærmest sidde og kigge bare på pauseskærmen, for det var så vildt at bare have et fjernsyn. Ja, det er rigtigt. Ja, ja. Jamen, jeg kan huske, før jeg var ude... Jeg kan huske både ude i Hasle, Ryhaven 27, og der var en af mine venner, der sagde, at de havde fået farvefjernsyn. Ja. Så det tror jeg ikke på. Så vædede jeg en femmer med ham, fordi jeg havde aldrig hørt om farvefjernsyn. Og så sagde han, så kom med hjem, så skal vi se det. På det tidspunkt var det så TV-avis, og den var i sort-hvid, stadigvæk dengang. Så jeg sagde om hit med den femmer. Nej, kom lige i morgen tidlig, så er der prøvebillede. Så sad vi og så prøvebillede. Wow, med farver på. Så måtte jeg aflevere den femmer. Og så var det også senere, at det kom der en pausefisk. Ja, det var stort. Det var også stort. Ja. Ej, der har været meget godt fjernsyn. Det kunne man sige. Ja, det var en tid, uden lige var. Der kræver det noget mere i dag. Ja. Det må man sige, ja. Hvad er det største, du egentlig har lært, du kunne tage med fra Kim Larsen, hans tid, der har gjort det sådan et eller andet personligt ved dig? Jamen altså, det der med at behandle sin musik ordentligt, han var jo han var virkelig... når vi var færdige med en tur, hvor vi fik en fin hyre og det hele, så fik man altid lige en bonus på en... 40.000, hvis det var gået godt, eller hold eller andet. Ikke? Og det har jeg kørt meget videre med i min egne bane, så altså, jeg kører altid deal med mine musikere og sådan noget. Altså, det er ikke sådan, at jeg får 10.000, og så får de 2.500 hver, eller andet. Vi deler lige. Okay. Forretningsmæssigt er det jo ikke særlig smart, men bare nogle musikere, der er Meget engageret. Ja, der er meget engageret og altid støtter op om en. Ja. Og det er vigtigt. Og det var også det, altså Kim Larsen havde. Altså vi var alle sammen 100% på der. Kim Larsen var en, der bare tænkte på penge. Han var jo en af de, der også tænkte på andre mennesker. Jeg tror, han var meget ligeglad med penge. Altså det var Peter Ingemann, der styrte det der. Men Kim brugte ikke nogen penge. Altså, han levede jo på en sten. Altså, han var jo ligeglad. Ja, altså, han havde det. Bare han havde sin guitar, han kunne sidde og klimpe på i turbussen og synge røvlingelsk. Men også den der arbejdsiver, han havde. Altså, han skrev jo 3 sange om dagen. Mm. Altså. Og de fleste var hits. Ja, det er jo det. Men hvor mange, for lige at springe tilbage til din egen karriere med børnesang, hvor mange har du egentlig udgivet gennem din karriere? Børnesang? Ja, det er jo virkelig mange jo. Ja, altså jeg har lavet 10 sange til de der Åabe-serier. Så har jeg jo sunget alle Djungledyret Hugos sange på til de 3 film, der er kommet, og kendingsmelodien til tv-serien, og så har jeg sunget Prop og Bertha til melodien og nogle andre. Og så har jeg jo lavet 3 eller 4 albums med Mick Picker og Habasutterne, hvor der jo har været en 15-16 nummer på hver, så
Jamen altså, hvad bliver det? Det bliver 70 børnesange. Det er godt nok mange. Det er godt nok mange, ja. Ja, så jeg har også lavet alt muligt ved siden af, som jeg ikke kan huske i dag. Så det vil sige, at hele Aarhus, de synger stadigvæk med på Åge Abe den dag i dag, eller hvad? Åge Abe er stadigvæk et kæmpe hit blandt børn, og også et kæmpe hit blandt voksne. Voksne også, ja. Over 30. Ja. Det er jo sjovt, når jeg er ude og lave et UAB-show eller en koncert, så står der jo altid en hel masse voksne mennesker. Mm. Ja, selvfølgelig har de måske fået et barn eller et eller andet. Ja, selvfølgelig. Men de står der, de er jo lykkelige. Mm. De oplever lige deres børnehave-tid igen. Ja, det er rigtigt. Lige her til sidst, der skal vi også lidt ind på på dine skuespillere. Ja. De ting, du har været med sådan, som skuespiller. Altså, hvad, prøv at nævne nogle af de her ting, som du har været lidt inde på det, men som generelt, hvad du var med i. Altså, det første teaterjob, jeg havde, det var en rockmusical, der hed Nemo, med musik af Steffen Brandt, hvor jeg havde hovedrollen som en dreng, der levede på sit værelse i et univers med en undervandsbåd inde på værelset. Mm-hmm. Det var på Bellevue Teateret i København, og vi rejste rundt. Og så spillede jeg også Folk og Røver i Kardemommeby, hvor jeg spillede Barber Sørensen, også ude på Bellevue Teater. Og så fik jeg jo 2 sæsoner i streg, var jeg så Jonathan i Folk og Røver i Kardemommeby i Aarhus Teaters store opsætning af den. Anders Bakkesen var instruktør. Kæmpe, kæmpe succes. Og så spillede jeg Emil fra Lønneberg, hvor jeg spillede Emils bedste ven, Alfred. Ja. også på Aarhus Teater. Ja. Og så har jeg spillet jul i, hvad hedder den, præstegården der. Ja. Ja. Og okay. Jeg spillede Nikolaj. Ja, det er rigtigt. Ja. Ham, den irriterende unge fyr, student. Ja. Og så har jeg været med i en Leo Mathisen-film. Okay. Og hvor jeg var trompetist, Allan Parker, i Leo Mathisens band. Og så har jeg haft en hovedrolle sammen med Allan Olsen og Trine Dyrholm. Jeg blev gift med Trine Dyrholm i den film. En Bjarne Reuter-film, der hedder Casanova. Ja, hun er altså stor i dag, må man sige. Ja. Jamen, jeg kan godt høre, altså, vi kan næsten ikke nå at få det hele med, Mikke, fordi selv din skuespillerkarriere, den er jo lang også, kan jeg godt høre. Ja. Den må vi tage en anden dag. Den må vi tage en anden god gang. Men Mikke, jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du medvirker her i programmet Hvem er du? Og nu tror jeg da i hvert fald, at seerne, hvis de ikke kendte dig i forvejen, det er alligevel tro, de gjorde det, men nu kendte de dig i hvert fald endnu mere. Så tusind tak for det. Tak selv, Jari. Og til alle jer fantastiske seere derude, jamen altså, ved I hvad? Jeg er jo selvfølgelig tilbage igen snart på jeres skærm med en ny gæst, som vi så skal finde ud af, hvem det er. Og indtil da, så må I holde jer munter. Pas nu rigtig godt på hinanden derude. Vi ses. Hej så længe.